Hej, jeg hedder Søren, jeg er fra grilltips.dk, og i dag laver jeg mad sammen med mine gode venner fra Napoleon, på min dejlige Napoleon-grill her. Og vi skal i gang med at lave en svinemørbra, som godt kan være sådan lidt kedelig, og vi er måske alle sammen blevet trætte af at lave svinemørbra. Men jeg har lige et par nemme tricks til, hvordan man klæder sådan en her på, så den bare bliver pivlækker på ingen tid. Prøv at komme og kigge. Lige før vi pakker bacon rundt om, så giver vi den lige en lille smule peber. Og kun en lille bitte smule salt, for der er så masser af salt i baconen. Og når man så folder, så er det med at tage et stykke ind og lægge den vej op. Stykket ind og lægge den her vej op. Så tager man det næste stykke og lægger der. For at opnå den perfekte kernetemperatur på sådan en svinemørbrad her, eller for så vidt på en oksesteg eller på en kylling, så er det en rigtig god idé med et stegetermometer. Jeg bruger det her Cook Perfect, som er lavet af to danske gutter, hvilket gør lidt mere sejt. Ikke? Og samtidig så er det altså det mest velfungerende stegetermometer, jeg endnu har brugt. Selve basen sætter jeg bare på grillen her. Og så har jeg spydet her, som ligner et ganske almindeligt grilltermometerspyd, men som rent faktisk måler temperaturen fem steder. Den måler faktisk også temperaturen i grillen herude i spidsen. Og det gør, når jeg stikker det her grilltermometer i, så beregner grillspydet her, hvornår den i virkeligheden har den rigtige kernetemperatur. Som for en svinemørbrads vedkommende er mellem 63 og 70. Jeg vil sige, at den må gerne komme op i tæt på 70. Specielt når den er pakket bacon, så den stadigvæk lækker saftig, når den skal spises. Tricket ved det her, det er faktisk, at man stikker det ned ovenfra, og så ned igennem kødet. På den måde så måler spydet hele vejen ned igennem kødet, og derfor rammer den perfekte kernetemperatur. Samtidig så sørger man for at termometeret her, at det ikke lige sidder lige over flammerne i grillen, og så er man fri for, at det brænder. Nu er den klar til at komme i grillen, den her. Og her der bruger jeg faktisk en foliebakke til at sætte den i grillen med. Det kan godt være, at det virker lidt tøset, men det er faktisk et super godt trick, fordi jeg laver den på indirekte varme. Og når jeg laver den på indirekte varme, så er det 10 gange bedre at putte den i en foliebark. Prik lige 6 små huller i foliebakken, så det overskydende væske det kan komme af. Så bliver den her super lækker. Lige før den skal i grillen, så pensler jeg den lige første gang med en rigtig, rigtig god barbecue-sovs. Det er altså lige med til at live sådan en svinemørbrad her lidt mere op. Den bliver også lidt mere appetitlig at se på, når den får det farve. Og det her det vil jeg så desuden gøre et par gange under selve stegningen også. Så er den klar til at komme i. Grillen her, den har jeg tændt op på indirekte varme. Det vil sige, at jeg har kun tændt for de to yderste brændere her. De er til gengæld sat på højeste varme lige nu. Grillen er lige omkring 200 grader varm, og det er fint til at sætte mørbrænd i. Så jeg sætter den her i midten. Trækker ledningen op igennem her. Og så skal den have ca. 30-35 minutter. Men det behøver jeg ikke engang gøre mig klog på, for det gør Cook Perfect appen faktisk for mig. Den fortæller mig, hvornår den er færdig, og det synes jeg er smart. Ja, vi er lige gået ind i skyggen her, så I bedre kan se, hvad der foregår på appen på telefonen her. Lige nu der kan jeg bare se, at kødet er 25 grader indeni, og der er 164 grader inde i grillen. Den vil stige et stykke tid endnu, fordi vi lige har låget åbnet på grillen. Så klikker jeg ind på temperaturen her, så siger man, hvad skal jeg lave? Jeg skal lave svinekød. Jeg vil gerne lave en forvalgt kernetemperatur, i det her tilfælde på 70 grader. Så siger jeg vælg, ja tak, og start tilberedning. Så starter tilberedningen på den måde nu, at den begynder at beregne, hvornår maden er færdig. Der går lige et par minutter, før den har beregnet helt præcist med temperaturen indeni, hvornår den er færdig. Men om et par minutter kan jeg her på appen se, hvornår maden er færdig i aften. Nu er det blevet tid til at pensle mørbrænden med barbecue-sovs her. Og den må gerne få et pænt, tykt, jævnt lag, fordi det løber lidt af efterhånden, som den bliver varm her. Og barbecue-sovsen her, som er en barbecue-sovs med et rimelig højt sukkerindhold, vil også karamellisere en lille smule, så det bliver super sprødt og lækkert uden på baconen her. Grillen, jeg griller på her, det er en Napoleon Lex 485. Jeg har den på indirekte varme, som I kan se på de her to brændere. Og det er faktisk nok til, at den holder en konstant varme på 200 grader, hvilket er helt perfekt til sådan en steg her. Jeg vil så også lige sige, at der er en meget praktisk lille feature herovre.
en plade, hvor jeg kan lægge mit beskidte grej, mens jeg står og arbejder, sådan så jeg ikke sviner de pæne metaloverflader på grillen til. Så har appen lige bippet, det vil sige, at kernetemperaturen er nået 70 grader, og kødet er færdigt. Så skal vi lige have proben ud her. Så tager vi den lige her. Sådan. Så nu har den opnået en kernetemperatur på 70 grader. Den er penslet med barbecue-sovsen 4-5 gange. Og fordi den har stået i foliebakken her, så er den faktisk overhovedet ikke brændt fast, selvom der er masser af bacon. Så det er altså en smart måde lige at tilberede den på. Se nu der. Så skærer vi simpelthen bare lige stykker her. Og se, den er well done, som sådan en mørbrad gerne må være. Og så er der bacon rundt om til at holde den dejlig saftig. Prøv at se, hvor den glinser. Og barbecue-saucen til lige at give det her lidt sprøde, lidt søde yderst. Det der, det er en super lækker svinemørbrad, beklædt med bacon, smurt med barbecue-sauce, og så tilberedt med Cook Perfect-termometeret, som virkelig har vist sit værd her. Den fortalte mig præcis, hvad kernetemperaturen skulle være, når kødet var færdigt. Jeg kunne ordentligt få at vide, at den var færdig på det bestemte tidspunkt, så jeg kunne forberede, hvis jeg skulle have haft noget tilbehør til. Så Cook Perfect-termometeret og det her, det er altså en super kombination. Opskriften kan du naturligvis finde inde på backyardliving.dk. Velbekomme!